Ja, godt. Nu kan jeg se, at lydstyrken er, som den skal være. Og I kan høre mig på bagerste række, ikke? Fint. Godt. Jamen se, nu har vi brugt en del af kurset på at snakke om bjælker. Nu skal vi videre. Vi skal til at tale om søjler. Og I kan måske huske, at en bjælke, det er sådan en lang, slank ting, hvor vi har lasten stående vinkelret på, så det bøjer. Det er en bjælke. Okay. Hvad er en søjle så? Jamen, det er også en lang, slank ting, hvor lasten så kommer på i den langsgående retning. Så, kort sagt, last på tværs, så er det en bjælke. Langsgående last, så er det en søjle. Og hvis jeg nu stiller noget op sådan på skrå, og jeg sætter lasten på tværs her, så er det stadigvæk en bjælke. Har jeg den stående lodret, og jeg bare har last på tværs, det er stadigvæk en bjælke. Sammen med det langsgående, det er ligegyldigt, hvordan den her hælder, hvis der er last på en langsgående retning, så regner vi på det som om, det er en søjle. Og hvordan man regner på sådan en søjle med central last, det forklarer jeg jer i dag. Så næste gang. Så tager vi fat på det mere komplicerede. Så tager vi nemlig den her situation, hvor vi både har noget last på i langsgående retning, og noget på i tværgående retning. Langsgående, det var en søjle. Tværgående, det var en bjælke. Så sådan en her med last på både langsgående og tværgående. Nogen, der tør komme med et gæt på, hvad sådan noget hedder. Du sidder og smiler, du må have et gæt. Det er nemlig rigtigt, så kalder vi det en bjælkesøjle. Vi er faktisk nogenlunde simple i vores betegnelser, hvis vi kan være det. Jeg vil sige, næste gang, så kigger vi altså også lige på sådan en søjle, hvor vi har last på langsgående retning, men hvor den sidder skævt, hvor der er excentricitet, så vi får udbøjninger. Men i dag primært centralt belastede søjler. Og så vil jeg sige sådan, udover min trofaste pegepind, hvordan ser sådan nogle søjler ud? Jamen, de findes jo i mange størrelser. Dem her kender I udmærket godt. Det er de der små søjler, der står ude siden af de brede gange over i 101, lavet i beton. Jamen, det er en søjle. De kan så findes i tykkere variationer. Det her, ud fra en motorvejsbro, der er søjlerne så 1 meter og 10 diameter. Men det er stadigvæk søjler. De er så ikke så slanke. Så er der sådan noget som det her husbyggeri, hvor vi har en væg, der går derfra dertil, og en derfra dertil, og en derfra dertil, og en derfra dertil, og så videre. Jamen, dem regner vi også som søjler. Så er de bare lange på den ene led, tynde på den anden led, og så på den tredje led. Det er bredden. Ja, der kan de være meget brede. Det er på den side, skulle være meget bredere, end de er høje. Men de er tynde på den ene led. Vi kunne også tage nogle af de lidt mere spektakulære. Og så sige, jamen det her, det er jo Øresunds pyloner. Hvad er der på at læse der? Der er noget fra de her kabler, det hiver primært nedad. Det her, det er to søjler. Er der så forskel på, hvordan vi regner på dem over ved landingsbanen? Og så en par pyloner i det store hele ikke. Vi har lov at skyde lidt mere genvej med de små. Men efter i morgen, efter næste uge, så kan I i hvert fald klare dem der. Turning Torso i Malmø, det her fantastiske byggeri, meget spændende. Jamen ved I hvad? Inderst inde, der er der et stort betonrør. Det er en søjle. På det, der hænger alle de der etage adskillelser, og så har man lavet en let facade. Det er stadigvæk. Det her er en simpel søjle. Den er bare ret stor. Hvor stor kan sådan en søjle blive? Ja, puh. Den højeste betonsøjle, der endnu er lavet, det er den der Burj Dubai, der er ved lidt over 800 meter. Kan den laves længere? Utvivlsomt. Men det er sådan nogle størrelseorden, I kommer ud for med søjler. Det er alt fra, ja, bordbenet her. Bordbenene der, det er jo også søjler. Altså alt fra en halv meter til en kilometers længde.
Det er sådan, som søjler kan være. Godt. Hvad skal vi så finde ud af for at kunne regne på dem? Ja, vi skal lige tale lidt om søjlelængder, og så kaster vi os over og tager på en simpelst mulig centralt belastet søjle. I husbygning. Husbygning er små konstruktioner. Det er ikke Turning Torso eller Burj Dubai. Så kigger vi på, hvad er banen og sådan en uden armering, og derefter så hælder vi noget armering i. Og hvorfor hælder vi armering i? Det gør vi af den sædvanlige grund, nemlig at bruddet bliver lidt bedre, og baven bliver noget højere. Og så til sidst, så når vi lige at kigge på nogle simple ekscentriske vægge uden armering. Kældervægge, præfabrikerede betonelementer, den slags. Det er, hvad vi når i dag. Og næste uge, så tager vi det her, eksempelvis tværbelastede søjler, og også lige sådan en biaksial bøjning. Fordi det er meget fint at sige, at søjlen kan være belastet, så den bøjer ud på den ene led. Ja, men vi kunne også have haft noget på, så den måske bøjede lidt ud om den anden led. Og hvordan håndterer vi det? Det finder vi ud af næste gang. Så. Ja, med andre ord. Det vi kigger på i dag, det er de her simple søjler. Vi har simpelthen en langsgående last på, og på et eller andet tidspunkt, så kan den bøje ud. Og så har vi ikke mere bæven. Det er, hvad vi regner på i dag. Næste gang, så tager vi dem der med lidt tværlast, ikke? Søjlelast, bjælkelast, bjælkesøjle. Eller en her, hvor vi har sat lasten på lidt ekscentrisk, så vi får søjlen hov. Så vi får søjlen til lynhurtigt at bøje ud. Ja. Nu har vi snakket meget om udbøjning, og man kan sige, har vi altid det? Og nu har jeg taget to stålstænger med. Og I kan se her på første og anden række, stængerne har samme diameter. Og hvis jeg nu fikset en, der sad godt for det. Ja, du har maden. Hånden fuld af mad. Ja, jeg kan godt bruge den anden hånd. Du kan godt bruge den anden hånd. Prøv lige at trykke på enden og få den til at bøje ud. Ja, det er svært. Det er sgu lidt svært. Det er, for at udtrykke det på jævn dansk, det er faktisk lidt svært. Jeg mener, det her det er en 4 mm stang. Så har vi taget den anden her. Eneste forskel er, at den er meget længere. Og der kan trykke på den, og faktisk få den til at bøje meget let ud. Nu er han ikke helt et skvat, og jeg er ikke 10 gange stærkere end ham, så jeg tror, vi kan tage os i, høre, den her længde af søjlen må faktisk have en ret stor betydning for, om den kan bøje ud, og jeg skulle også helt sige, at den bliver meget nemmere at få til at bøje ud, når den først har fået en vis udbøjning. Så derfor bliver vi nødt til lige at tænke lidt over, hvad betyder længderne af søjlerne, fordi har vi den simple, og vi trykker, jamen så bøjer jeg det ud i den her bue, og jeg skal senere forklare jer, at længden af buen har en stor betydning for bæreevnen. Havde jeg nu holdt den fast, så den ikke kunne vippe ud, og jeg prøver at trykke på den, så vil den bøje nogenlunde ud i den form. Jeg er faktisk nødt til at begynde at hjælpe lidt med hånden. Den bliver sværere at få til at bøje ud. Og det er I måske stødt på i bygningsmekanik? Vi sagde noget om søjlelængder. Altså havde vi den der simpelt understøttet hver ende, så søjlelængden, det var lige med søjlens reelle længde. Har vi sådan en, der er indspændt her, og fri i toppen, jamen så kan den bøje sådan der ud. Det vil sige, at den svarer faktisk til en bue med en buelængde på den dobbelte. Vi siger her, at den har en søjlelængde, som er to gange den reelle længde. Så har vi andre understøtningsformer. Vi kunne for eksempel tage den her. Den sidder fast for neden, og den er så er simpelthen understøttet for oven, og jamen, så bliver buelængden kun lige 0,7 af den samlede længde. Det var lidt det, jeg prøvede at demonstrere med min indspænding der. De her ting er vi nødt til at kigge lidt på. Og så kan man sige, den her søjleeffekt med, det knækker ud, jamen har vi altid brug for det? Tja, vi kunne tage og sige, sådan rent intuitivt,
Hvis jeg lavede mig en søjle 40 gange 40 cm i dimensioner, og den var 40 meter lang, og jeg satte en last på enden af den, så kunne man godt forestille, at den knækkede ud. Man kunne godt forestille, at den der lange længde betød noget for bæreevnen. Okay. Hvis nu gør den kortere, hvis den er 40 gange 40 cm og 4 meter lang, så er der måske også en effekt. Ja, men hvis jeg gør den endnu kortere, siger 40 cm gange 40 cm, og så kun 40 cm lang, kan den så knække ud? Nej, det kan den altså ikke. Nu er vi nede i. Nu er det faktisk ikke en søjle, nu er det mere en terning. Så vi har brug for en eller anden grænse, hvor vi siger, at hvis søjlen er længere end det her, eller belastet hårdere end det her, så er der en søjlevirkning, vi er nødt til at tage hensyn til. Er den mindre belastet eller kortere, så er det ligegyldigt. Og det betyder, at jeg kan lige starte på at rise et eksempel op. Jeg vil sige, at jeg er ikke nogen strøm i de der tavler, så alle tavleeksemplerne kommer til at foregå herovre. Da jeg fandt ud af et kvart i, så kunne de selvfølgelig ikke lige nå at fikse det. Men hvis jeg nu har en etageadskillelse her, har en søjle ned her, har en etageadskillelse til her, har en søjle ned her, etageadskillelse her, og så har jeg en søjle ned her, hvor man kan sige, her har jeg mit fundament. Og alle søjlerne er 4 meter. Og jeg har et tværsnit af den her søjle, som er 40 cm eller 400 mm. Så kan jeg jo begynde at sige, hov, der er nok nogenlunde simpel understøtte i de her punkter. Det vil sige, jeg har en søjlelængde, LS, der er lige med L. S lige med L, det er med 4.000 millimeter. Og jeg er ude efter det her, fordi jeg skal lige have regnet mit slankhedstal ud. Lambda. Ja, søjlelængde divideret med noget, der hedder en inertiradius. Inertiradius, det er simpelthen kvadratroden af inertimomentet divideret med arealet. Det giver mig et slankhedstal, et tal for, hvor slank er søjlen. Og hvis det tal er større end den her værdi, jamen så har man fundet ud af, så skal vi tage hensyn til søjlevirkningen. Så lad os prøve at tjekke det. Nogen, der kan huske, arealet er en cirkel, det er et eller andet pi fjerdedel gange radius i anden. Nogle der så kan huske inertimomentet. Det er lidt sværere. Man kan give det til at regne det ud, eller man kunne jo også bare slå op i teknisk stobi. Areal pi fjerdedel gange diameteren i anden. Inertimomentet ved integration eller opslag, for jeg får ud af, det er pi. Det er evideret med 64 gange diameteren i fjerde. Og det medfører selvfølgelig, at inertimomentet, jamen det er lige med, undskyld, inertiradius, det er lige med kvadratroden af inertimomentet, divideret med arealet. I C over AC, og der tager vi kvadratroden. Når jeg regner det ud, den her divideret med den, pi ryger ud, der ryger diameter i anden ud, og så har jeg en 16. del tilbage her. Jeg skal tage kvadratroden af d i anden divideret med 16, det er det samme som d i fjerdedel. Og det er så lige med 400 mm divideret med de 4, altså 100 mm. Nu kan I huske, at jeg havde søjlelængden her.
jeg har initiativradiusen her, jamen så har jeg lambda til at være Ls divideret med i, og det var lige med 4000 divideret med 100, og det vil sige, det er 40. Godt. Så for at finde ud af, om jeg har en søjlevirkning, så skal jeg lige bruge noget med lasten, og jeg skal bruge noget med trykstyrken. Og jeg vil sige, fra hver etage har jeg en last med, der hedder N. Og det betyder, at hernede i den nederste søjle, der ender jeg med en lodret last, der hedder NEB, som jeg har regnet ud til 25 kN. Lidt senere, når vi kommer til et rigtigt overhead, så viser jeg lige, hvordan jeg kom fra M til NED. Men 26-25. Jeg har brugt en beton med en trykstyrke på 35. Karakteristisk, og det skal vi dividere med partialkoefficient 1,45. Så får jeg nemlig en styrke på 24,1. Mega Pascal, og nu kan jeg regne ud, hvad den her lambda limit er, fordi den var lige med 10,8. Øjeblik. Ja. Lignende beregninger. Yep. Det var lige med 10,8 gange kvadratroden af arealet. Det var noget med pi fjerdedel gange diameteren i anden. Diameteren var 400. Og jeg ganger med FCD på 24,1. Og nedenunder, der skal jeg dividere med belastningen NED, som var 26,25 kilonewton. Vi ganger med 10 i tredje for at komme over til newton. Og det var lige med 11,6. Og det er i hvert fald mindre end lambda, som jeg havde regnet ud til 40. Så i det her tilfælde skal jeg tage hensyn til søjlevirkningen. Nu er der så en gang imellem, at man møder det her spørgsmål. Jamen, skal jeg altid tjekke, om det er nødvendigt at tage hensyn til søjlevirkningen? Svaret er, det er altid på den sikre side at tage hensyn til søjlevirkningen. Så hvis man altid er klar til at tage hensyn til søjlevirkningen, så behøver man slet ikke at tjekke det her. Men kommer man ned i sådan lidt tykkere søjler, for eksempel nogle af de der motorvejssøjler, der vil være 3,5 meter høje og 1 meter og 10 diameter, så kunne man godt diskutere, om ikke vi var så langt nede med vores langhedstal, så vi slet ikke behøvede nogen søjlevirkning. Har man ikke søjlevirkningen med, så får man en større bæreevne. Så derfor, det er altid på den sikre side at tage hensyn til søjlevirkningen. Og en gang imellem, og man kan også give sig til at tjekke det, om det er, om man havde en så kort søjle, så en
så kort søjle, så lambda var lille, eller så fed en søjle, så I her var stor, igen lambda bliver lille, eller vi havde en søjle, hvor en lod og last var meget lille. Jamen i alle de der tilfælde er det måske slet ikke nødvendigt at regne med søjler. Men vi tjekkede på den, med søjlevirken, men vi tjekkede på den her måde. Godt. Nu sagde jeg det her med centralt belastet søjle. Jamen se, her har vi et problem. Fordi forestiller man sig, at man har en søjle, og lasten kan komme ned centralt, så er der rent matematisk, så er der kun et punkt, der er helt centralt i søjlen. Og der er ikke noget som helst, der er præcist i byggebranchen. Så ideen om, at man altid får lasten ned præcis i midten, er forholdsvis sjældent. Men det er ellers det nemmeste at regne med. Derfor så tager vi og siger, vi kan godt regne en søjle som centralt belastet. Hvis for eksempel lambda er mindre end 90, yep, der var 40 her. Hvis vi har en monolitisk sammenstødt søjle med bjælker og plader, det vil sige, det her kan ikke være en præfabrikeret søjle, der slutter her med et leje. Det her skal være støbt sammen. Og så den tredje. Fast knudepunktsfigur. Ja, men vi siger, at hvis den begynder at lægge sig ned, så har vi nogle knudepunkter her. Men hvis jeg længere inde har en afstivende kern, det kan være en elevatorskakt. Det kan være noget, hvor vi har plaststøbt en hel bunke væg, der stiver det af. Så har vi en faste knudepunktsfigur. Men vi kan ikke have et byggeri, hvor vi kun har søjler, og ingen væg, der bærer, og så sige, at vi havde en fast knudepunktsfigur. Det kan vi ikke. Men i det meste byggeri har vi altså nogle afstivende vægge et sted, så vi er helt sikre på, at vi har fast knudepunktsfigur, og hvis vi så i øvrigt har støbt det sammen, og søjlerne ikke er alt for lange og slanke, jamen så har vi lov til det. Nu står der sådan noget med husbygning. Det vil sige, det er altså ikke noget med, at nu laver vi en hal, hvor vi har nogle 30 meter lange søjler. Der har vi nået noget ud over, hvad vi normalt vil kalde en normal husbygning. Det her er mindre dele. Godt. Så sagde jeg jo den der med, lasten kommer aldrig centralt ned. Nej, den kommer nok lidt skævt ned. Eller også kommer den meget skævt ned. Hvordan tager vi hensyn til det? Fordi hvis vi regner det centralt belastet, så er vi lidt på den usikre side. Jamen se, det gør vi ved, at vi tager og siger, at når vi regner ud, hvad last vi har på der, så lægger vi lasterne sammen fra de øvre etager, og så lige den sidste etage, der tager vi lasten fra dækket og ganger med en forstærkningsfaktor. Og det vi ser herovre, har jeg haft en belastning fra nyttelast og etagedæk på 750 kN. Fra hver etage. Se, hvis jeg bare havde taget tre, lagt dem der sammen, 750 plus 750 plus 750, så er jeg nået til 2250. Det kan jeg ikke. Jeg er nødt til at sige, NED, den er lige med lasten fra de to øverste etager, N plus N, og så fra den sidste, C gange N. Og nu har jeg regnet med,
at jeg har den stående ude i facaden. Vi skal nemlig lige kigge på denne her faktor C. Der er forskellige muligheder. Den kan være 1,25, den kan være 1,5, den kan være 2. Det er afhængigt af, hvad skal vi sige, hvor søjlen står. Står søjlen et sted, hvor lasterne kommer ind, lige meget fra begge sider, jamen så er vi bare gang med 1,25. Hvis nu står ude i facaden, her hvor søjler her, der kommer godt nok lige meget last ind på den her fra de to sider, men fra den her side kommer der en last, og herude har vi luft. Så er den altså rimelig meget ens belastet fra de to sider, men på den anden side, er det skævt fra den ene side. Der har vi typisk 1,5. Og så har vi selvfølgelig den søjle, som står helt ude i facadehjørnet. Der kommer last fra den ene side, men ikke herfra. Der kommer last herfra, men ikke derfra. I kan sige, belastningen er dobbelt skæv. Så den, der står herude i hjørnet, der skal vi have brug en faktor 2. Jeg ved ikke, om det er bedre beskrevet på den her planche, men I kan se, der er vi ude i hjørnet. Det er faktor 2. Her, hvor vi står i facaden, eller der, hvor vi står i facaden, jamen der er det 1,5. Herover 1,5. Herover den her ende, den får lige meget fra den side, og fra den side, så er den nogenlunde, den får lige meget ind fra de to sider, så er den nogenlunde, der kan vi nøjes med at se lige med 1,25. Hvad gør man så, hvis man står i et byggeri, hvor man faktisk er lidt i tvivl om, falder ned under C lige med 1,25 eller 1,5. Hvad vil vi gøre, hvis vi vil være på den sikre side? Brug den højeste. Ja. Simpelthen. Altså, vi er i tvivl om, om vi har sådan et tilfælde der til 1,5, eller vi har sådan et til 1,25, jamen så bruger vi C lige med 1,5. Og hvis vi er herude af, hvor vi er endnu mere i tvivl, jamen så bruger vi C lige med 2. Det her er noget, empirisk noget, det er noget, man har regnet sig igennem på, men det gør altså, at man kan sige noget om, hvad faktor vi skal gange med, for vi får en simple beregning. Og nu har jeg sagt noget om simpel beregning. Vi kunne give os til at prøve at regne ud. Så en last på, og vi trykker her på et eller andet tidspunkt, så bøjer den ud i sådan en pæn sinusformet kurve. Vi kan stille differentialligningen op, det er sådan pæne partielle differentialligninger. Har I haft partielle differentialligninger? Nogle nikker, nogle forholder sig meget stille. Er det udtryk for, at I har haft det og ikke kan huske det, eller I ikke har haft det? Bare roligt. Vi gør det nemt, fordi at kigger vi på denne her, så kan vi sige sådan, op til et vis niveau, lodder last på, jamen så forbliver den bare lige. Og når vi rammer en eller anden bestemt last, så bøjer den ud. Og jeg kunne give mig til at stille nogle ligninger op her. Jeg kunne for eksempel sige, at det moment, der var i den, det var lige med lasten gange udbøjningen. Jo mere den bøjer ud, jo større moment har vi. Jeg ved også godt, at moment, det er noget med E gange krumlingen. Rent bygningsmæssigt. Hvordan med krumlingen? Det er noget med minus den anden aflyd af udbøjningen. Så det er lige med minus E gange den anden afled af udbøjningen med hensyn til Y. Og vi kunne sætte lighedstegn mellem det her, og så har vi faktisk en differentialligning. Vi har også det her med, at Y lige med 0. Der er momentet lige med 0. Det er den forresten også i Y lige med L. Vi har, at udbøjningen også er 0.
i y lige med 0, og den er 0 i y lige med l. Se. Det der op kalder vi en partiel differentialing. Det her kalder vi randbetingelserne. Og det viser sig, min sanden, at den har en løsning, svarende til, at vi får det til at være en sinuskurve. Sinus pi y over l. I så, hvordan den der pind bøjede ud. Det lignede en meget pæn sinuskurve, gjorde det ikke? Nu siger matematikken, at det er det altså også. Og vi kan begynde at regne ud, hvornår sker det. Det sker, når vi rammer en last, vi kalder Euler-lasten, og den kan man ud af ligningerne se, det sker ved pi l i anden gange ei. Det var sådan i grove træk også de partielle differentialligninger, vi skulle bruge. Jamen, det er jo fantastisk. Det her, vi får altså en last. Når vi laster op til den der, og vi lige rammer den, så bøjer søjlen ud. Og vi kan regne os til det, hvis det bare var et lineært elastisk materiale. Det er det jo aldrig. Så hvad gør vi? Ja, vi skal faktisk have fat i, vi bliver nødt til at have fat i noget lineært elastisk for søjlerne. Og hvis vi starter en uarmeret, jamen så har vi jo sådan en arbejdskurve her på betonen. Tryk spænding, tryk tøjning, det er stærkt ulineært. Hvad er E-modulet der? Ja, svaret er, at det kommer nok lidt an på, hvad vi taler om. Da vi talte om nedbøjninger af bjælker, så brugte vi sekant E-modulet. Når vi taler om stabilitetsvigt, hvor vi læser op og læser op og læser op, indtil buff, det lige pludselig bøjer ud, så skal vi se på, hvad sker der lige det der marginale sekund, hvor den bøjer ud. Ja, vi er ved den her spænding, og nu får den en tøjning. Jamen, så er denne her hældning, vi bruger, det er ikke tangenthældningen. Og den afhænger altså enormt meget af, hvad spænding er vi nået op på. Så ja, vi lineariserer det, men altså, vi skal bruge den linje, der er tangent til betonens arbejdskurve ved den rigtige spænding. Det kan vi regne meget på og teste meget. Og det viser sig, at den her kurve, den afhænger altså også af betonens trykstyrke. Det afhænger af, hvad sand og grus og sten har man brugt. Det afhænger af rigtig mange ting. Så der er selvfølgelig nogen, der har prøvet at finde ud af, hvad gør vi her? Ja, vi kunne sige sådan, at hvis ikke vi havde nogen belastning på, jamen så havde vi et E-modul, der svarede til start-E-modulet. Og hvis vi var helt op i nærheden af trykstyrken, jamen så er kurven nærmest ved andre, så har vi stort set ingen stivhed. På en eller anden måde aftager E-modulet med spændingen, som liggende et eller andet sted i den her grå banan. Det er en sky af testdata. Eurocode har prøvet at formulere det som en bue her. I virkeligheden, det vi gør, er, at vi tager og siger, nu trækker vi altså en linje her, en ret linje op her. Fordi det er i hvert fald på den sikre side. Vi siger, at hvis vi fx har en spænding, der er 0,6 gange trykstyrken, jamen så er vi nede på et E-modul, der er 40% af start E-modul, så ligger vi der. Så med andre ord, det er simpelthen groft på den sikre side. Og det var den gode ingeniør Ritter, der fandt ud af det, og det vil sige, at han udtrykker sådan set E-modulet som værende. Ja, ja, E-modulet er lige med start E-modul gang 1 minus spændingen over trykstyrken. Kunne man gøre det anderledes? Ja. Kunne man regne mere kompliceret på det? Ja. Hvor meget kan man regne ved at regne mere kompliceret på det? Ja, vi har faktisk tjekket det. Max. 10-20%. Så det er ikke umagen værd, vil vi normalt sige. Men hvad betyder det? Ja. Så må jeg tilbage til min tavle herovre. Fordi I bemærkede, at ligesom vi havde en Euler last, kraft lige med pi over l i anden gang i, vi kunne også se, at vores
Euler spænding, sigma EO, lige med Euler lasten, divideret med arealet. Jamen, hvordan var det? Areal op i I. Ja, det bliver lige med pi i anden over L i anden gange E. E over A. E over A. E over A, det var lige med inertiradius i anden. Så har vi en inertiradius, og vi har noget længde her. Det bliver lige med pi i anden, divideret med slankhedstallet i anden. Gange E-modulet. Ja. Og hvad var det, vi sagde om E-modulet? Vi sagde, at det der E-modul, vi har, når det går galt, det er lige med start E-modulet gange E minus spændingen, det er det med trykstyrken. Vi har den der, og vi har den her. Hvis vi kombinerer dem sammen, så finder vi ud af, og vi isolerer spændingen, jamen så kan vi finde ud af, kom igennem den her beregning, og dermed får vi den her kritiske spænding. Når vi når op på den kritiske spænding, jamen så bøjer søjlen ud. Når op på den her kritiske last, så bøjer søjlen ud. Så er bæreevnen væk. Det eneste, jeg mangler her, det er den der E0CRD. Igen. De her buede tryk arbejdskurve, de gør, at vi har mange forskellige E-moduler i spil. Vi bruger et E-modul, når vi regner korttidsudbøjninger. Vi bruger et lavere et, når vi regner langtidsudbøjninger. Når vi regner på søjlerne, så er der minsandten også en ændring. Vi starter med det her karakteristiske. Hvis vi har styrke over 25 megapascal, vi dividerer med en partiel koefficient. Bemærk her, når det er anvendelsestilstanden, så har vi aldrig partiel koefficienter på noget. Anvendelsestilstanden, det er der, hvor vi normalt regner med udbøjninger. Nu har vi ramt ind i søjler, hvor vi også får udbøjninger, men da det er spørgsmål om noget med bæreevner, så har vi altså en partiel koefficient på vores E-modul. Og så reducerer vi i øvrigt med 5 med en faktor 0,75, fordi der er altså også noget med, at det kan stå og krybe lidt. I kan huske den her krybning, hvad var det? Det var, at vi stiller noget op, vi har en udbøjning, og den vokser så med alderen. Derfor regner vi sådan noget for styrke over 25 megapascal. Ved lavere styrke, så siger vi bare 1000 gange trykstyrken. Er der lidt empiri i det her? Ja, det er der. Jeg kunne faktisk godt tænke mig at se, om den her kunne bære. Jeg kunne godt tænke mig at se, om den der søjle, jeg har kigget på, om den kan bære uden armering. Og jeg bliver desværre nødt til at viske nu. Ja. Ja. Jeg skal have sigma C, R, D, og den er lige med FCD, den var 24,1. Og så dividerer med 1 plus, og så har jeg den her parentes, som jeg ganger med lambda, og lambda var 40. Se, nu kunne jeg godt give mig til at regne
E0 CAD ud. Jeg afhænger kun af trykstyrken. Jeg kunne regne den her faktor ud, og man skal være velkommen til at gøre det, men den står altså også i en tabel i lærebogen. Og jeg slår op i den tabel, så vidt jeg husker, at det er 7.1. Og den tabel siger, at den her parentes bliver 1,3 gange 10 i minus 4, og dermed kan jeg regne ud, at den kritiske spænding er 20 megapascal. Jeg kan regne ud, at den kritiske last, den var spændingen gange arealet pi fjerdedele gange diameteren på 400 i anden gange de 20. Og det bliver så lige med 2513 gange 10 tredje newton, eller 2513 kilonewton. Og det er mindre end den lasten skulle tage, som var 26-25 kilonewton. Så den kan ikke bære uden armering. Hvad jeg altid siger, når man ikke kan få betonen til at bære, hvad gør man? Rigtigt, I er ved at have lært det. Man lægger mere armering i. Vi har faktisk ikke regnet med noget armering her. Men det tror jeg, vi tager efter pausen. Hvad er klokken? Vi tager pause til 5 minutter i.